Spilfix. Hvorfra? Spilfix. Det kan jeg ikke. Det må vipse der. Nej, det er jo. Jeg vil bare lige sige hej. Ja. Det var meget, du spurgte med til Lasse Hansen og med hans sideplads. Ja, nu kan jeg huske det. Kan vi tale til det? Problem bare. Det der måde, de skulle sælge løs. Martin, der har alt kækket ud af en. Sammen med mig og streamen her og gøre noget i en god sag. Jamen, selv tak. Vil du have lov til at introducere dig selv for de to, der ikke ved, hvem du er? Ja, men der var der mange, men dem, der ikke ved, hvem jeg er, jeg laver det samme som Fjalle. Jeg streamer også computerspil på nettet, på Twitch.